Seriøst, det går virkelig over af det her. Hvad for noget? Jamen, du skulle næsten herinde. Det er lidt tættere. Hvad sker der derinde? Ja, du ved, at tog for Dead Race, det er med. Og så er det bare sådan nogle Asphalt Pride i sådan noget fremtid. Så er der sådan nogle baner, hvor jeg kan kaste nogle granater. Men jeg kan ikke få lov til at gå rundt. Hvad fuck sker der? Jeg kan se sådan et map foran mig. Det er et eller andet, jeg har set før, jeg er sikker på. Men når jeg lige ved at falde i søvn, så går jeg sådan rundt i trance. Når jeg mener, det er seriøst. Det er fandme vildt. Jeg ved ikke, hvor jeg har set det map her. Jeg kan beskrive hver detalje. Hvordan væggene og siderne og dørene, de åbner sig. Hvor blev din kold af? Den har jeg ikke mere. Den tog den. Det ved jeg ikke, jeg kan komme tilbage. Nu får du noget nyt. Jeg aner ikke, hvad der er spawner, hvad der ikke er. Hvem er der kællingen er? Jamen, jeg kan ikke finde ud af det, fordi... Så skal du ind og tog din kold. Ja, og nu render hun rundt og synger Just Dance. Det giver ikke så meget mening, synes jeg. Ikke ham der. Ej, det mener jeg. Jeg skal synes bare gå væk. Ja. Så bliver det bare frosten. Hvad fanden er det for noget her, mand? Jeg skal deactivate et eller andet system. Taber han må gerne stå der. Siden for hernede. Det er sådan der brunetten hos. Der kommer en Mark, han skyder. Fik du ham? Nej, jeg kan slet ikke købe noget. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvor fanden jeg er henne. Men hvem er ham der Mark? Skød han dig eller hvad? Jeg så ikke nogen af. Så er det jo en mand. Jeg var inde i et solrum, og jeg ikke set skid. Og jeg sidder bare og trykker på alle knapper, der er ikke noget, der virker. Hvorfor kan jeg ikke komme ud herfra, altså? Det gider jeg ikke det her, mand. Fucking spil, mand. Det sker der. Jeg tror helt seriøst, jeg sidder og spiller et eller andet spil. Fuck så.